Der er glæde hos Team Jul naturligvis, for vi har lige set en enestående opvisning af Victoria Helligbjerg. Jeppe, hvis du skal sætte et bord på den her første start fra jer, hvad siger du? Ja, det blev ja, et skrækscenarie, og så blev det faktisk helt perfekt. Vi fik et fantastisk fint løb, og han lærte en masse, og jeg lærte en masse af ham, og så afgjorde den faktisk løb utrolig let, da jeg lige bad ham fuld fart. Hvorfor kom galoppen? Jamen, han var ikke helt dus på banen. Og så kaster han sig lidt ind, og så skulle jeg ligesom rette ham lidt op igen. Jeg tror ikke, det sker mere. Jeg tror ikke, det sker mere på den anden vej rundt. Udefra set, Jeppe, så lignede det faktisk, du ikke kørte en meter med ham. Ja, det er måske for hårdt at sige, at jeg kørte en meter med ham, men jeg gav ham lidt marsorter ind på lige banen, og så kunne jeg mærke, at jeg nok skulle nå frem. Og ligesom, da jeg havde koblet grebet, så lød han bare passe sig selv, så det var fint. Det var godt for hesten. Så forventningerne inden starten var selvfølgelig, at han skulle præstere godt. Hvad siger du sådan efterfølgende her? Hvor godt kan det blive det her med ham her? Det er selvfølgelig en hest, så mange penge, der er der totalt store forventninger til. Jeg har store forventninger på den, så vi skal få det godt rigtigt, så tror jeg godt, vi kan nå et stykke vej. Hvad bliver sådan den kommende fremtid for ham? Jamen han skal, hvad hedder det, lære lidt mere herhjemme, og inden vi begynder at spænde buen for hårdt. Og der er noget fint ligaløb til ham. Han kan godt starte nu flere gange under 100, så det skal han gøre nu her, og så må vi så se, hvad det så kommer. Tidligere på dagen havde du en storfavorit i Fendi Dravien, hvor du skuffer over, den ikke vandt? Meget. Hvorfor vandt den så ikke? Jeg tror, hvad hedder det, han har bedt om ferie, så at han har holdt rigtig god form længe og sådan noget der, så vi kobler ham lidt fra nu her. Jeg synes, han har haft en rigtig fin sæson sidste år, men jeg vil gerne ligesom have tjent lidt gode penge med ham nu, men det, han sagde selv fra i dag. Og du er også ved at koble lidt fra, der venter også en velfortjent ferie snart. Jeg glæder mig nu.